Michael, utrolig forløsende sejr både for dig selv og for resten af holdet her over Skovshoved i dag. Din gamle arbejdsgiver, eller tidligere arbejdsgiver, hvilken følelse står du med i kroppen lige nu? Jamen, jeg står med en sindssyg, kan lidt lettelse, men en sindssyg sådan ro, altså bare glæde. Helt ro og bare glæde, fordi at, altså, jeg er så sindssygt glad for, også på egne vegne selvfølgelig, men på drengenes vegne. Altså, vi får det svært tænkt i udgangspunktet, altså, vi sidder sådan set på hele spillet, de kører på omstillinger, og vores fejl står lidt lavt, starter lidt højt, og så falder de ned, og så venter de bare på, at vi laver en eller anden, smider en eller anden i midten, sidder egentlig på det hele, og har også et par tilbud tidligere på enkelte standarder, ved at spille os til noget, og så kommer vi bagud 1-0 på, altså, det er jo sådan noget fodbold engang, men falder ned på en arm, en skal stå den tilbage, ikke, og målmanden kommer mellemhånden, fordi han skal ud og tage imod den. Så den måde, altså det kunne ikke skrive smukker i forhold til, at man er nede i sækken mod et hold, der ligger under os, og de her svære forudsætninger, vi har med de her unge drenge, at de så faktisk vinder det, og altså Mondays mål til 1-1, altså siger jo det hele, det er ren power, og det er det, vi har arbejdet med. Altså det er det bedste mål, jeg nogensinde har set på Gentofte Stadion live, altså 1-1 målet. Giver os igen rygstød, men vi rejser os faktisk ret hurtigt, også inden vi kommer på 1-1, viser en sindssyg moral, altså. Og jeg kan godt se, at der er nogen, der er lidt shaky ved, at jeg skal spille de her kampe, som er på vippen hele tiden. Og skal man kigge op, eller skal man kigge ned? Altså, der er meget på spil hele tiden, ikke? Og det er jo det, der er fedt, det er det, vi lever af. Men det skal drengene jo gro ind i. Og havde vi stået lidt længere hen i kampen, altså, så har jeg sat sig alt. Jeg har gået over 3-5-2, jeg har gjort alt for at vinde fodboldkampen. Jeg har været røvlig glad med 1-1. Men heldigvis så får vi et mål 10 minutter kvarter før ved Skovgård, ikke? Men vi havde følelsen inden, altså alle drengene havde følelsen, jeg havde følelsen af, at vi ville vinde i dag. Og det kan ikke skrives bedre for moral, at man får det her. Og vi stadigvæk er lidt shaky, og vi mangler nogle ting, og vi bliver lidt usikre, og vi bliver lidt, spiller lidt dårlige bolde til hinanden indimellem. Og alt det, der skal ske og sådan noget, men vi står kraftedeme fast. Havde den her kamp endt 2-2, så havde vi ikke været et taberhold, men så havde vi været sådan, okay, det kan gå galt stadigvæk, ligegyldigt hvad. Altså, det gjorde det ikke. Altså, det gik ikke galt. Så altså, jeg kunne ikke have skrevet det her bedre et eller andet sted, og jeg er så sindssygt glad for, på hele Roskildes vegne og for drengenes vegne og ting og sager. Og det er, nu har vi en uge til at gøre os endnu bedre til det, vi arbejder med, og det giver verdens største rygstød. Fordi de havde ikke set, at det vi er i gang med, virker ordentligt nu. Og det virkede heller ikke 100% i dag. Altså, vi arbejder hele tiden og ting og sager, men jeg kunne kende drengene der i dag. Der var energi, de var ikke låst, de prøvede hele tiden. Der var masser af ting, der ikke lykkedes og ting og sager. Men de var der kraftedeme. De var der kraftedeme. Der var hjerte i det, vi lavede. Der var engagement, der var intensitet, der var tempo i tingene. Vi kommer til mange gode chancer i løbet af fodboldkampen. Altså, vi kan godt score uden problemer 2-3-4 mere måske i situationer. Men det gemmer vi til næste gang. 2-1 var rigeligt, så jeg er simpelthen så glad indvendig og rolig. Og glad på drengens vegne og Roskildes vegne. Vi har tidligere snakket om, at du ledte lidt efter, man kan sige, tiden i forhold til at lære drengene at kende. En del ændringer frem mod dagens kamp. Er du tættere på den perfekte konstellation? Nej, fordi det der er fedt ved Roskilde, altså der er en masse ubrøde drenge, men der er masser, der kan spille anden division. Altså hvis de rammer dagen, så kan de være de bedste på deres plads. Stadigvæk har de bare ikke oplevet sig igen og igen og igen med 2-3 års erfaring, hvor man ved, man kan eje det. Altså, så jeg har jo den vildeste bænk i dag. Altså, jeg har 6 mand derude plus en målmand, som jeg ikke vil have noget som helst problem med at smide ind. Altså jeg har endnu flere. Altså, så på den måde, så kan det faktisk ændre sig fra træningsuge til træningsuge. Altså jeg har aldrig haft så bred en trup før. Det har jeg aldrig arbejdet med, at der faktisk er så mange, der kan gøre sig gældende. Og på dagen, uden problemer, kan være den bedste i kampen spiller i anden division. Du er lidt som et stolt. Altså, så det er jo fedt. Spørgsmålet er bare at finde timing i det, og finde, at vi står derinde igen og igen, og man lige rammer dagen og sådan noget ting. Altså, det er det, vi arbejder med. Så som jeg har en perfekt konstitution, det har jeg ikke. Men jeg har masser af muligheder. Det er kraftet med fedt. Altså, det er fandme fedt at have uanede muligheder for at stille et eller andet fodbold. Så skal jeg bare, jeg skal skuffe nogle hver eneste uge. Det er det, jeg havde mest som træner. Når man kommer hen til at have 16-18 på et tidspunkt, der kan starte inden. Det er den værste situation for en træner. Men det er der, vi skal hen til, og det er mit lod. Altså det er sådan, det er, at jeg må sige til nogen, der egentlig har fortjent at spille inden, at det kan de ikke. Fordi vi er flere og flere, der arbejder den vej, så det er sindssygt fedt.